Vi er kommet til fra Steffen, som sidder på sin scooter og bare tænker på, hold op, hvor vil han ikke rigtig gerne en tur til København, og en tur til, til de flade danske veje, hvor han bare kan give den gas med scooteren, fordi at det er ikke særlig nemt op i Norge. Der skal op og ned op hele tiden, ligesom Berg og Dalbaner, det kan vi ikke helt lide på scooteren. Vi har Steffen, han har fået en masse danskere, der synes rigtig godt om ham, i hvert fald det, der går ud på mine damer her, det er, at kameraet deroppe, det sender hele vejen live til Norge, op i de norske fjeldhytter, hvor Ine, hun sidder og følger med, smukke, flotte Ine, som har sendt sit profilbillede ind fra, beklager jeg, fra Facebook, hvor at hun håber på at vinde en tur. Hvis det er sådan, vi som danskere går på den rigtige eller den falske side, den svenske side, den tæller ikke, men hvis vi går over på jeres side, så synes vi rigtig godt om de forskellige nordmænd, og hvis vi synes godt om de forskellige nordmænd, så er vi heldige, at de måske vinder en tur til København. Så skynd jer endelig at vælge den rigtige side at stå på, eller gå på, eller række hånden op i vejret og løfte på hovedet. Det er fuldstændig ligegyldigt, bare så længe vi stemmer på de forskellige nordmænd, og Ine her, hun fik 7 stemmer. Det er jo fantastisk, hun kunne få 7 stemmer på og sende et billede ind på Facebook, eller ind fra Facebook, hvor at Marte også har gjort det samme. Og Marte, lige nu, så er du live på storskærm fra København, fra Rådhuspladsen, hvor vi har tog, der kører rundt, og der er ved at køre folk ned. Vi har nogle pølsevogne, vi har en pølsevogn derovre, vi har en storskærm, hvor vi viser en masse. Og hvis der er sådan, I lyst til at vinke til Norge, så er I meget velkommen til at vinke til Norge. Vi elsker, når der er aktivitet herinde foran kameraet. Det må I rigtig, rigtig gerne, så længe I bare vinker til Norge. Hvis I kender nogle nordmænd, så vink til kameraet. Vi har Christoffer, som har sendt sit profilbillede ind fra Facebook, fordi han håber på at komme på storskærm i København, og det er hermed lykkedes for ham. Og det er normalt, så det er kun de kendte og de berømte, der kommer på storskærm i København. Men nu har vi Christoffer, der også kommer på storskærm, fordi vi synes også, at nordmændene har fortjent at komme på tur på storskærm. Nordmændene, det er noget af det mest besøgende folk, vi har her i Danmark, og vi synes, at Christoffer, han har fortjent det, fordi han har garanteret været i Danmark rigtig mange gange. Det er en del af den norske børneopdragelse, det er at komme en tur til København og komme en tur til Legoland for eksempel, og det har Christoffer helt sikkert, der har Thomas helt sikkert også, han vil gerne i hvert fald. Man kan se det stråler ud af øjnene på ham, han rigtig gerne vil en tur til København, og det synes vi skal have lært ham komme. Så har I lyst til at stemme på denne flotte unge nye mand, som lige er kommet op på nye mand, det ved jeg ikke, hvorfor jeg siger, men i hvert fald mand, som er kommet op på for storskærmen her, så stem endelig løs i forskellige danskere, der går frem og tilbage. Vi har heldigvis en der ringede med en klokke her, og det er jo fantastisk, super dejligt, at vi har noget masse aktivitet rundt omkring os. Det er noget af det mest aktivitetsfyldte, vi nogensinde har været ude for det her, og det er super skønt. Vi har både Susanne, og vi har indianer, der spiller, vi har tog, vi har pølsevogne, vi har pølsevogne over det hele. Vi er super glade for, at der bare sker en masse aktivitet omkring os. Vi har en masse danskere, der iler hen for at stemme på jer forskellige nordmænd, som har forstået princippet. Og det er Susanne her, der har sendt sit billede ind. Hun får 8 stemmer indtil videre, og det er jo super dejligt. Og jeg snakker jo bare i et kør, og det er fuldstændig ligegyldigt, for lige om lidt, så kan jeg holde min mund, når det er sådan, vi er færdige med sendingen for i dag. Men lige nu, så skal vi bare have koncentreret os om at sende en masse nordmænd til København. Vi har også nogle kinesere, eller nogle asiater, i hvert fald, der gør et eller andet mærkeligt øvelse lige foran mig, som ser gevaldig morsom ud. Så hvis det er sådan, jeg bryder ud i et stort grin, lige om lidt, eller stort anfald, som det måske hedder på norsk, det ved jeg ikke helt, så er det kun fordi, at der sidder en masse nordmænd, eller en masse asiater foran mig, som laver nogle mærkelige øvelser. Men det er lige meget, for nu er vi kommet til videre til Vidar. Vidar er en sovende Vidar, Vidar er en træt Vidar. Vidar har måske været lige har måske lige været en tur i København, hvor han trænger til at komme hjem og slappe lidt af. Nu skal vi se, hvor vi kommer videre. Nu har vi også en klokke, der siger, at det er ingen længe, fordi at vi har en masse aktivitet, der skal herude. Vi har Angelica, en fantastisk flot Angelica, der er fuld af pinke farver over det hele. Hende kan vi rigtig godt lide at se på. Her har vi en rigtig masse flotte, en masse danske fyre, som står og kigger på Angelica, fordi det har hun fortjent. Hun har fortjent en masse ros for sit flotte billede. Nu er hun direkte på live hele vejen fra Rådhuspladsen i København, hvor der er en frygtelig masse larm, men det er dejligt. Det er sådan, at vi elsker København. Det er larm, store virusen. Det hele, det er bare her i København. Nu er vi så kommet videre fra Peter. Peter, en fantastisk nordmand, som har sendt sit billede ind igen. Og kære danskere, hvis der er sådan, I lyst til at stemme på Peter, så skal I bare vælge den ene eller den anden side. Ja, siden for den dejlige side. Nej, for den svenske side og den falske side, hvis der er sådan, I har lyst til det. Men heldigvis har vi ikke særlig mange, der har gået ind ad nej-siden endnu. Og det er jo fantastisk super dejligt, hvis der er sådan, man har lyst til at komme ind og vinke til kameraet, ringe vinke til Peter. Jeg har i hvert fald lyst til at vinke til Peter og sige, hej Peter, du er nu live på Rådhuset i København den fantastiske efterårsdag. Nu er vi så kommet videre til Marianne. Marianne, som er super klar. Hun er ligner en, der rigtig godt kan lide at komme en tur i København. Måske skulle hun en tur på Nyhavn, hvis der er sådan, efter hun har været på strøgtur herinde i København, ind til Nyhavn, og få en enkelt café eller en enkelt øl eller en lille en sammen med os andre danskere, hvis der er sådan, hun har lyst til at hilse på os, mens hun er herinde. I hvert fald så bliver vi rigtig glade, når nordmændene kommer og hilser på os, når de er her i København. Men vi skal se, om vi kan få Marianne, få en masse stemmer og piger, hvis der er sådan, I lyst til at komme ind i vinkel.